som blev kåret til årets U17-talent tilbage i 2003. Storklubberne stod i kø, og i dag kan han skrive fodboldspiller i både PSV Eindhoven og FC København på sit CV. Det var virkelig noget, jeg gerne ville, og jeg ville kæmpe for det, og det synes jeg også, jeg gjorde. Men når 24-årigs Kvist i dag sætter sig i bilen, så er det for at køre de 90 km fra hjemmet i København til 1. divisions bundhold i Næstved. Man bruger da de der 5-6 timer hver dag, ikke? Det kan da være lang tid at bruge. At bruge på at træne halvanden time, men det er jo nu engang det, der hører med, når jeg har valgt at spille, hvor jeg gør. Der er plads til mange tanker på de lange ture i bilen, blandt andet om tiden som supertalent i PSV. Men når ligesom hverdagen indtraf, jamen så kunne det da godt gå hen og blive lidt hårdt og lidt ensomt en gang imellem. Selvfølgelig snakkede jeg både med familien og kæresten om det nu var det rigtige, og sådan, om jeg var klar til det. Jeg havde aldrig boet alene før, men jeg kom frem til, at det var ikke sikkert, at jeg fik chancen igen. Det kan jo godt være, at jeg på det tidspunkt ikke var klar, og set i bakspejlet skulle jeg måske have ventet i et år eller to. Det hollandske eventyr gik efter planen, da holdets danske sportsdirektør Frank Arnesen pludselig forlod klubben. Arnesens farvel fik store konsekvenser for den dengang 17-årige Lasse Kvist. På det tidspunkt trænede med førsteholdet, fik jeg at vide, at jeg gjorde det godt, og de var tilfredse med mig, men da så Frank smuttede, fik jeg bare at vide fra den ene dag til den anden, at jeg skulle træne på andenholdet, som om, at nu var de lidt ligeglade med mig egentlig. Efter det, synes jeg, der ændrer det hele, så synes jeg. Folk var ikke lige så venlige, og der fik jeg skyggesiden af at være professionel fodboldspiller. Det gælder om at spille i weekenderne, og dem, der gør det, jamen det er dem, som der bliver lagt mærke til, og der bliver taget hånd om. Forskellige skader ødelagde en stor del af spillerens ophold i Holland. Du kan godt risikere at få sådan et par jæv i det. Og angriberen har også brug for behandling inden dagens træning. Jeg kan slet ikke mærke dem lige så meget, når jeg bare går med det, som jeg har kunnet de andre derefter. Jeg var også uheldig at rende ind i en del skader, småskader i starten, fordi jeg gik fra at træne 4 gange om ugen til at træne 7-8 gange om ugen. Ikke? Så i starten var det da svært, specielt når man var skadet, fordi så klarede man lidt sig selv sammen med fysioterapeuterne og var ikke lige så meget en del af holdet. I dag er Lasse Kvist en af de mere rutinerede spillere i Næstved. En af dem, de yngre spillere skal læne sig op af. I dag var man lige op med os. 5-6 minutter over to kanter. Jeg blev voksen af at være dernede. Jeg var vant til at bo derhjemme, hvor mor og far klarede det hele. Nu skulle jeg lige pludselig stå på egen ben. Når vi så er her, jeg ved godt, at synligheden er færdig, men lad os for helvede træne ordentligt. Det har hjulpet mig meget i forhold til det, efter jeg er kommet hjem. Og så har jeg lært meget fodboldmæssigt. De er utrolig dygtige fodboldspillere dernede. Endnu en træning er forbi, og endnu en gang vender køreturen tilbage til København. Men Lasse Kvist er stadig imod på endnu længere rejser. Jeg har set, hvad der er godt og skidt ved fodbolden og ved at være i det miljø. Men det har ikke afskrækket mig for at blive i det miljø. Det har det overhovedet ikke. Drømmen skal leves ud på fodboldbanen, og gerne en udenlandsk en af slagsen. Jeg håber der på at kunne komme tilbage på en fuldtidskontrakt på et tidspunkt, så jeg kan leve af det igen, fordi det er stadig min drøm at komme til at leve af det. Men det skal også snart være nu.